Hvis man som forældre ser, at man har et barn, der sådan, begynder at vise spæde tegn på angst, altså for eksempel ikke har lyst til at komme afsted i skole, eller spørger meget til sådan bekymringsemner, ikke? Til terror eller sygdomme, eller for den sags skyld begynder sådan at vaske meget hænder, eller sådan noget. Så er der jo tendens til, at der kører noget bekymring om et eller andet. Og der kan det være rigtig godt at være lidt opmærksom på, at den proces ikke får lov til at udvikle sig så meget. Så derfor er det sådan lidt vigtigt at begynde at kigge lidt på, hvor meget bekymrer det her barn sig egentlig. Og der kan man jo allerede godt sådan sige til sit barn, at det behøver du ikke at bekymre dig om. Prøv at lade det være i fred. Og det kan selvfølgelig godt være svært, men hvis vi får fat i det i starten, så kan det måske være en lille smule lettere, når det ikke sådan er kommet ud af kontrol endnu. Så ligesom snakke med sine børn om, jamen hjælper det at bekymre sig om det her ting her? Altså har bekymring overhovedet en funktion? Kan bekymring forhindre ubehagelige ting i at ske? Når børn er sådan begyndt at vise de spæde tegn på for meget bekymring, så kan det faktisk ofte være en god idé at måske bare tage et par enkelte samtaler. Fordi det vi ved, det er, at det udvikler sig altså ret kraftigt og ret hurtigt hos rigtig mange børn. Vi ved jo, at mindst 10% af alle børn udvikler angst. I virkeligheden kunne man måske være rigtig grov og sige, jamen var det i virkeligheden ikke meget smart at give alle børn gode metoder til at håndtere deres tanker og deres liv på, sådan så ikke ret mange børn udviklede angst. Hvis man sidder som forældre og er lidt modløs og synes, at det er lidt svært, og ens barn har det dårligt eller ikke kommer afsted i skole, jamen, så til de forældre vil jeg faktisk sige, jamen alle børn stort set kan vi faktisk hjælpe. Man kan sige det på den måde, bekymring er ikke genetisk. Bekymring er tillært. Så vi faktisk beroliger de fleste forældre, vi kan få styr på bekymringer og angst.